For Gru er det ikke nogen nem ting at være superskurk. Det lykkedes os at stjæle frihedsgudinden, den lille model fra Las Vegas. Han skal holde styr på Hør efter, tak! en hær af håndlangere. Dave. Han skal kæmpe imod en skånselsløs ærkefjende. En skrumpestrøm. Jeg hader den fyr. Og han står over for at adoptere 3 små problemer. I har forbud mod at græde og nyse og bøvse og prutte. Ingen irriterende lyde. Tæller det her som irriterende? Fra Universal Pictures. Vi har i sinde at præstere århundredets største forbrydelse. Vi har i sinde at stjæle månen. Og Chris Meledandri, producenten bag Ice Age og Horton og Støvfolket Hvem. Jeg skrumper månen. Jeg napper månen. Jeg sidder på toilettet og... Når jeg engang er færdig med Gru, vil han trylle om noget. Vi må advare ham i en fart. Kommer til efteråret. Selvom man er en superskurk, kan man godt være super rar. 3 små killinger begyndte at gabe. Få dem så til at drikke mælken. Nøj, det er jo noget bras, det her. Kan I rent faktisk lide det? Grusomme mig. I den vildeste 3D. Jeg må bare have den skøn. Det eneste, du skal gøre, er at spille det der rumskib ned. Nå, det er et grumt ansigt, du har gang i der. Okay, min tur. Helt skudt ned. Den er så skøn. Rumsomme. Gruser med mig.